Nå, lad os se her. Åh, oh, wait, what? Diamonds! Hej sammen, og hjertelig velkommen til. I dag, der sidder vi henne på den her ø her, hvor vi strandede. Og I kan høre sådan en trommelyd. Det er jeg helt sikker på, I kan. Og nu, prøv at se, jeg er også rimelig langsom, når jeg løber, og min skærm ser sådan lidt mærkeligt ud. Og prøv at se, jeg har fået Slowness 2-effekt. Og enten så er det fordi, at jeg har været ude i regnvejret i for lang tid, fordi jeg har lige arbejdet sådan en hel nat herude i regnvejret. Nu gik det væk. Okay, ellers er det fordi, jeg har kæmpet over hegn, og den har bidt mig eller et eller andet, det ved jeg sgu ikke. Men som I kan se her, så har jeg faktisk lavet en del til sidst. Prøv at se der, alle de køer derovre og kyllinger. Jeg har godt nok bare breedet dem op og så her. Jeg har næsten heller ikke noget sådan halløj tilbage i farm. Åh, det der, det skal jeg lige smadre. Sådan der. Nå, vi høster lige hurtigt i farmen her. Og jeg har også fået bygget et sted herover, som I kan se her. Hvor jeg egentlig bare har taget alle de der missioner, vi har. Dem har jeg egentlig bare lige rykket herud i sådan nogle kister. Og så har jeg sådan delt mig efter nogle, vi har lavet, og nogle, vi ikke har lavet. Lad os lige hurtigt få plantet det der. Lad os se her. Så kan vi jo lige lave sådan en her. Sådan der. Okay, så har vi sådan nogle potatoes der. Og så har vi også en masse wheat her. Lad os lige... lige fordi, at vi skal nemlig have lavet nogle cookies, så vi får noget mad. Der var der en af jer, der skrev, hvordan man skulle lave. Det er sådan her, wheat på begge sider af sådan nogle her, hvad hedder det, sådan nogle kokos, cocoa beans der. Så det er meget nice. Måske her har vi alle de der challenges, som vi mangler at klare. Og herover har vi dem, som vi har klaret. Så nu har jeg lige fordelt dem op, og så lige sådan rød ul ved den ene og hvid ved den anden. Men yes, lad os lige hoppe herover. Nu skal jeg se, nu har vi fået alle de her kyllinger her, eller måger. De lyder som måger. Men jeg ved ikke. Nå, jeg samler en masse æg op. Altså, jeg har næsten ikke brugt seeds på dem. De har bare fået med sig selv ved, at jeg bare lige har samlet æg op. Jeg ser normalt, at de smed ikke æg, de her køer her. Men, vi skal dræbe nogle køer, for vi skal have noget armor. Og se her. Og jeg kan godt sige, at jeg gør. Nå ja, vi får også rigtig meget mad nu. Okay, det her, det er konge. Jeg ser. Jeg hopper lige, hvis jeg krit dræber dem lige, og så er det nemmere at dræbe. Se her. Vi skal bare lige have den der ko også. Det burde være nok, vi har 15 leder. Og vi skal lige have omkring de 20. Så vi har rigeligt. Sådan her. Det burde være fint. Lad os lige lukke der. Sådan. Så er der også lidt mere plads, der jeg kører. Og skal vi lige hurtigt... Sådan der. Okay. Sådan der. Okay, nu fik vi også lidt brugt æggene. Men prøv at se, jeg har lavet et hajbur heroppe. Fordi at, jeg tænkte, den er haj. Jeg har oplevet... Nej, er den væk nu? Det er løgn, jeg har ellers... Okay, jeg smed lige klip op her. For jeg prøvede faktisk... At jeg fik faktisk hajen heroppe. I det her vand her med min fiskestang. Jeg smed lige hurtigt klip ind her. Som I kunne se i klippet, så fik vi den her lille hajbasse her op i vandet. Og så var så mission, at vi skulle have den videre op i den her store glaskubbe, jeg lavede. Og det har også været i gang med at gøre klar til her. Jeg har faktisk lige optaget en masse. Men så havde jeg jo lige glemt at trykke på optagelsesknappen. Så yes, men i mellemtiden fik jeg i hvert fald lige forladet noget gear og slagtet lidt køer og så videre. Og så fik jeg også lige vist, hvordan den her kaktusfarm her virker. Men det er egentlig bare, at kaktusen falder ned der. Lander vandet. Og så flyder det sådan ind her. Og så lander det der. Og så kan jeg bare lige gå ned og tage det en gang imellem. Men der er en meget, meget klog seer. Som hedder Daniel Christensen. Og han har skrevet, at vi skulle lave en bro. Og jeg har jo gjort klar her, til vi kan lave en bro. Og det er egentlig det, vi skal lave nu. For jeg har en mission. Vi skal også ud. Og udforske lidt og lige tjekke nye steder og så videre. Men en bro, det er noget vi helt klart vi skal have. Lad os se her, så vi skal have hvad kører vi? Kører vi ikke? Jo, vi kører noget jungle tema på den her bro her. Lad os se her. Okay, lad os se, vi skal have det her. Vi laver lige nogle sticks. Og så fik den der. Okay, lad os se her.
Vi skal have... Vi skal nok have en masse af dem her. Så det burde være nok det der. Så skal vi have nogle pinde. Sådan der. Og så skal vi have noget hegn. Jeg ser, det er sådan her. Og så skal vi lige... Jeg skal lige hurtigt få lavet noget mere hegn. Sådan der. Yes, sir. Okay, det burde være nok der. Det burde være nok. Fordi det, jeg tænker ikke, det skal være sådan en voldsom brug. Vi skal have nogle fakler. Kan vi ikke lige få lavet noget kul, så imens vi har sat en masse kød over? Jeg skal lige hurtigt få smækket det der ind. Så kan det der lige brænde og lave noget charcoal imens. Og så kan vi løbe fakler ud af det. Men lad os se her, vi skal have en bro. Jeg må tænke mig om her. Sådan der. Så har vi ligesom et trin op. Og så tænker jeg, ind i broen skal være i det her lag her. Se her. Og så har vi også hegn. Jeg ved sgu ikke, om vi skal have hegn sådan herude eller herinde. Eller om vi overhovedet skal have hegn, nu når jeg tænker mig om. Ej, jeg tror det ser cool ud med hegn. Måske. Lad os lige prøve at se. Vi får lavet broen her. Sådan der. Og det er egentlig bare så vi kan fiske, og vi skal have vores båd til at være her. Lad os se, vi kan have en båd til at holde lige her. Altså, de, kan vi ikke lige så sejle den ind? Come on, båd. Båd. Se her. Okay, båden den gider ikke lige. Nej, båd, båd. Hvad laver den? Okay, så vi lige sejler rundt her. Sådan her. Drejer lidt rundt, drejer lidt rundt. Og stop. Båd. Og hopper vi ud. Ej, ved du. Jeg tror vi dropper det med, at vi skal have en båd til at holde her eller sådan noget. Vi bruger den bare til at fiske fra. Det er også rigtig fint. Fordi sådan en båd der, ikke? Og den gider ikke lige samarbejde. Men jeg ser, hvad hvis vi gør sådan her? Ja, det ser okay. Eller hvad? Det er sgu ikke. Ser det okay ud? Eller skal vi lige have hegn hen der? Og jeg tror bare, vi laver hegn hen der. Og lad os se. Og vi drikker lige noget vand. Og nogle af jer, I undrer lidt over, hvorfor det er, jeg drikker vand. Jeg har lige sagt det før, men det er fordi, at man skal huske at drikke noget vand. Fordi at der er nemlig sådan nogle mods på, som gør, at man bliver tørstig og sådan noget. Det stod der også her. Så det er bare lige noget, man skal huske at gøre en gang imellem. Men nu har vi vores bro klar og det hele. Og nu tænker jeg egentlig, vi skal på eventyr. Så jeg skal lige få lagt det der op. Men vi skal lige have nogle fakler først. For når vi smider de her fakler op på, så tager vi på eventyr. For det skulle vist noget være med, at jeg fik tip af en seer, som også har spillet der med. Jeg kan ikke lige huske dit navn desværre, men der var lige en seer, der lige nævnte, at hey, hvis du sejler, tjekker den vej i forhold til dit skelethoved, så kommer du ud til en ø med guldhoveder eller sådan noget. Så der skal vi i hvert fald lige prøve at komme ud. Lad os se, vi smider bare det her ind. Nej, jeg skal tage en vandspand med, det er meget rart. Lad os se, det her det burde være fint. Okay. Vent, det er glitchy det der. Sådan der, okay. Nice nok. Lad os lige hurtigt hoppe ud til vores båd her. Fordi det var cirka den retning, hvor den kiggede. Lad os se. Vores skelethoved kigger den her vej. Så det må være herude et eller andet sted. Lad os bare prøve at tage afsted på eventyr. Og så se, hvor vi ender henne. Lad os lige hoppe op i bunden. Sådan der. Yes. Jeg lagde faktisk mærke til, at i starten af videoen, der har jeg glemt at tage shaders på, mand. Det må jeg lige huske, fordi at... Normalt så spiller jeg uden shaders, men jeg kan godt lide at optage med shaders, når vi spiller den her serie. For der passer det rigtig godt til. For det gør ligesom naturen og alt sådan noget meget pænere. Okay, jeg tror ikke det er den der ø, for der har vi jo været. Så det må være herude et sted. Lad os se. Jeg synes ikke den er så hurtig sådan den her båd. Okay, der er en ø der. Det var det den. Der har vi i hvert fald ikke. Okay, der er kaktus også. Lad os se her, hvad kan vi ellers se? Okay, der er det kartofler? Jeg tror, der er kartofler. Eller er det gulerødder? Nå, lad os bare prøve at tjekke det her sted. Jeg ved ikke. Vi skal også have... Jeg tænker også, vi snart skal ud og prøve at se, om vi kan finde nogle skibsvrag. Det ser ikke sådan ud. Kunne det ikke lige være, der var nogen her? Det var meget nice. Nå, lad os lige prøve at sejle ind til den her ø her. Okay, kom så båd. Kom så. Du er lidt en langsom båd, men... Kan du lige klare det? Sådan der. Okay, vi hopper ud af der nu. Sådan der. Okay, den crashede ikke. Det var meget nice. Nå, lad os prøve at se her. Vi hopper lige herind på øen her.
Okay, det ser ud til, at det snart skal blive nat. Hvad har vi her? Vi har kartofler. Jeg sætter det her med bare for at kunne farve vores armor. Sådan der. Bare kartofler og blomster. Ser ikke ud til, at det er store. Men der er lidt kartofler og blomster. Jeg tror, han må have ment kartofler og ikke gulerødder. I don't know. Nå, lad os se her. Oh, wait, what? Diamonds! Oh, der er diamonds her! What? Lad os se, der er ikke nogen traps eller noget. What? Og nether ward og redstone fakler. Lol. Og sådan noget string der. Ej, hvor er det vildt. Vent. Okay, der er en. To. Der er to diamonds. Og der er en, to, tre, fire redstone. Lad os lige smide den redstone fakler. Og der er nether, sådan noget her, netherrack. Okay, så det vil sige, at vi faktisk skal lave en, sådan en soul, eller hvad hedder det, det her? Det hedder nether ward farm. Okay, ej, hvor nice. Okay, vi har ikke nogen pickaxe, det er ikke min, der vi skal have noget iron. Okay, jeg suser lige hen og henter en iron pickaxe, og så vender jeg tilbage igen. Så har jeg været tilbage og fået hentet sådan en pickaxe der, og så jeg har min iron pickaxe med nu, og nu skal vi have de dejlige diamanter. Og redstone, selvfølgelig. Og jeg har også lige taget lidt ekstra med, fordi vi skal jo på eventyr nu, og vi skal ud og rigtig finde en masse ting. Lad os se, jeg regner ikke med, at der er sådan flere diamanter nu. Lad os se her, vi ser lige hun nogle fakler her. Okay, jeg regner ikke med, at der er flere diamanter der, men vi skal på eventyr. Vi skal ud og prøve at se, om vi kan finde måske en masse lækre skibsfrag og alt sådan noget. Og så har jeg taget min water breathing potion med, så vi ligesom kan trække vejret under vandet. Hvis nu vi kommer til, fordi herude der bliver det rimelig dybt. Og det kunne være nice, hvis man fandt sådan en kæmpe skib eller sådan noget, i stedet for nogle af de her sådan lidt halvsmå. Men vi skal prøve at se, om vi kan finde noget lækkert her. Det er en lille smule svært at se med shaders. Om der skulle gemme sig noget dernede. Okay, der lige, ja, der er noget herovre. Der er også derovre. Jeg ser, hvad er det her? Vi kunne godt prøve at gå dernede. Jeg tror næsten, jeg har været der i forhold til den her ø, men lad os lige prøve at gå herover. Lige på her. For der skulle vist være et kæmpe skib et sted. Men jeg ved ikke lige hvor henne. Men lad os prøve at se, jeg kunne godt forestille mig. Nej, jeg ved heller ikke. Det ser, okay, der er hegn. Skrid hej. Skrid. Skrid. Skrid dumme hej. Jeg ser. Er der vist nogle sea lanterns her eller et eller andet? Jeg tror det er det kæmpe skibet. Lad os lige få det. Ja, det tror jeg. Prøv at se, det er det der, den har det der gitter og alt sådan noget dernede. Okay, vi drikker vores potion nu. Og vi tager en fakkel i hånden. Jo, det hjælper. Prøv at se, nu er det lyst, og så er det mørkt. Lyst, mørkt. Okay, lad os se her. Og der er en trappe og alt sådan noget. Ej, hvor sjovt. Lad os se her. Der er en kist. 17 guldnuggets. Det var i orden. Lad os se, vi tjekker lige alt sådan her udenpå og sidder. Vent. Det er sgu da iron. Lol. No way. Lad os lige hurtigt få det med. Seriøst, iron. Holy moly, man. Det er en iron block. Det er en iron block. Hold nu helt fast. Og det her, det er også iron block. Ja, lol. Så får vi bare lige sådan en masse iron. Okay, vi har to iron blocks. Lad os se. Er det også iron der? Ja. Og så er der også en okay, så får vi fire iron blocks, man. Hold nu helt op. Altså. Det er for crazy det her, mand. 4 iron blocks. Vi bliver jo rige, mand. Okay, så kan vi få iron tools. Sådan noget fuld iron armor. Okay, that's nice. Lad os se her. Okay, vi tager lige en fakkel i hånden nu. Og prøver. Okay, I feel cold. Åh oh, nej. Det, vi er begrænset efter, hvor lang tid vi gerne havde. Fordi vi begynder at fryse og sådan noget. Vent. Okay, der er sådan noget sponge. Okay. Og det er rigtig nice. Det er meget nice, hvis vi skal ind i sådan nogle her skibe her. Jeg ved ikke, hvad smadrer man det hurtigt med et eller andet? Lad os se, nej, vi smadrer bare med en fakkel, så kan vi se noget også imens. Lad os lige hurtigt tage et par mere, den her. Lige en mere. Så kan vi altid komme tilbage og hente nogle flere. Nej, vi tager lige en mere. Jeg vil rigtig gerne have en masse af dem her. Sådan der, fordi man kan brænde dem i ovnen, og så så bliver de sådan så kan man sådan bruge dem igen, lad os se. Okay, der er en kahyt her, eller sådan en kahyt der. Okay. Lad os se, der fik vi noget string. Hvor får vi her læder?
Se, der er mere der. Okay, vi har stadig der water breathing i et minut endnu. Så vi kan lige nu få noget mere. Der er en kiste. Okay, nej, det var bare sådan. Så tager det bare med. Det er sådan noget blæksprutte farve. Lad os se. Tjekker vi det for noget sort. Og man kan lige svømme op her. Så kan vi da lige hurtigt sætte nogle fakler. Nå, lad os se. Jeg tror ikke, vi har været over det hele nu. Har vi været heroppe? Lad os lige tjekke. Der var en diamond. No way. Vi kan lave en diamond pickaxe. Ah, det skal vi nok ikke bruge. Okay, jeg tror lige vi kan svømme eller sejle hen til det der andet sted. Og måske lige nå at udnytte det her water breathing en lille smule. Okay, vi har fået 3 diamonds, mand. Det er sgu for vildt. Holy moly, mand. Det havde jeg ikke regnet med. Ved jeg ikke. Måske skal vi bare save de der diamonds der. Til vi måske får flere, så vi får for eksempel diamond boots eller et eller andet. Men I don't know. Lad os se her. Det var herover omkring. Hvad har vi? Har det? Okay, nu har vi ikke det der water breathing mere. Ej, det går nok. Vi kan stadigvæk trække vejret, hvis jeg har en spand vand her. Sådan der. Og lad os lige hurtigt hoppe ned til et skib mere. Lad os se her. Ja, der er altid kister heroppe øverst. En musikdisk. Okay, nice. Og lad os lige hurtigt svømme herned. Jeg tager lige hurtigt en vandspand. Lad os se her. Nej, kan vi ikke? Sådan der. Ja, så fik vi noget. Okay, vi er tørste nu. Okay, her kan vi trække vejret. Okay, nice. Et ur. Ej, hvor cool. Nu kan vi sådan holde øje med, hvad klokken er. En nether ward og sådan lidt. Okay, det er nice. Okay, jeg kan virkelig ikke se noget. Jeg bliver nødt til at have en fakkel i hånden. Det skulle have været 1-9 ved spil, så kunne vi lige have en fakkel i den ene hånd, og så gå og mine med den anden. Det havde været seriøst meget. Det havde det ikke. Men lad os lige hurtigt vende tilbage med alle vores dyrbare ting. Så er jeg tilbage på øen igen, og jeg har forlagt alting på plads nu. Men jeg vil runde den her episode af. Jeg vil sige tusind tak, at vi ser med, og det har været en fornøjelse at lave den her episode her. Og det er en rigtig fed serie. Så hop lige ned og smid like for den her serie her. Og jeg kan lige hurtigt se, at kaktusfarmen lige har fået lavet. Lad os se, 16 kaktus. Ej, hvor fedt. Nå, vi ses alle sammen. Hej hej.